Forestil dig dette. Du går ind i en butik. Du tager en flaske vand. Prisskiltet siger 47.000. Ikke fordi den er sjælden, ikke fordi den er importeret, men fordi pengene i din lomme ikke længere betyder det samme som i går. Det er ikke en filmscene. Det er ikke oldtidshistorie. Det er, hvad der sker, når mennesker mister tilliden til penge. Og her er den ubehagelige sandhed, de fleste aldrig hører. Penge kollapser ikke, når regeringer trykker for mange af dem. De kollapser, når folk holder op med at tro på, at papiret stadig virker i morgen. Det er det, vi taler om i dag. Ikke inflation som en statistik, ikke økonomi som teori, men det øjeblik, hvor tilliden stille bryder sammen, og alt andet følger med. For lige nu, rundt omkring i verden, sker der noget subtilt. Folk går ikke i panik. De protesterer ikke i gaderne. De opfører sig bare anderledes. De bruger penge hurtigere. De sparer mindre op. De stiller mærkelige spørgsmål. Og historisk set er det fasen lige før tingene bliver mærkelige. Penge er ikke værdifulde, fordi de er pænt trykt. De er ikke værdifulde, fordi de længere er bakket op af guld. Og de er bestemt ikke værdifulde, fordi en regering siger det. Penge virker, fordi alle er enige om at lade som om, de stadig virker i morgen. Den aftale er skrøbelig, usynlig, og når den først slår regner, brager den ikke sammen. Den opløses. I det meste af historien var penge fysiske. Guld, sølv, mønter du kunne veje i hånden. Hvis en hersker snød, kunne folk se det. Så kom papirpengene, og i starten var papir ærligt. En kvittering. Et løfte om, at der et sted fandtes reel værdi. Men med tiden ændrede løftet sig. Papir holdt op med at være et krav på noget. Det blev selve tingen. Det virkede, så længe folk stolede på udstederen. Tillid er den virkelige valuta. Altid været det. Når tilliden er stærk, kan penge være svage og stadig fungere. Når tilliden bryder sammen, kollapser selv penge, der ser stærke ud. Og tillid bryder ikke sammen på én gang. Den slides. Først stiger priserne. Folk brokker sig, men de tilpasser sig. Så begynder opsparing at føles meningsløst. Hvorfor spare penge, der køber mindre hvert år? Så ændrer adfærden. Folk skynder sig at bruge penge. Ikke af grådighed, af frygt. Det er vendepunktet. For penge virker kun, når folk holder op med at bruge dem. Opsparing er ikke bare personlig disciplin. Det er en social aftale. Jeg accepterer dette i dag, fordi jeg stoler på, at det er noget værd senere. Når nok mennesker holder op med at tro på det, holder penge op med at være penge. De bliver en varm kartoffel. Send den videre hurtigt. Hold ikke fast i den. Slip af med den. Det er sådan hyperinflation virkelig starter. Ikke med seddelpressen, men med psykologi. Stop et øjeblik og tænk over dette. Hvis du med sikkerhed vidste, at din valuta ville miste 20% af sin værdi næste måned, hvad vil du så gøre i dag? Du vil ikke spare. Du vil ikke vente. Du vil købe alt, der holder værdi bedre end kontanter. Mad, elektronik, jord, udenlandsk valuta, selv meningsløse ting. Den adfærd fremskynder sammenbruddet. For når forbruget accelererer, stiger priserne hurtigere. Når priserne stiger hurtigere, falder tilliden endnu mere, og cirklen føder sig selv. På det tidspunkt siger regeringer, så bliver regeringer synlige. Bare rolig. Det er midlertidigt. Samtidig gør de det endda ulovligt at tale om inflation, eller at bruge andre valutaer, eller at hæve priser for meget. Hvilket historisk set har virket præcis 0 gange. Du kan tvinge folk til at acceptere penge. Du kan ikke tvinge dem til at stole på dem. Det er den skjulte mekanisme, de fleste lærebøger springer over. Penge er ikke en genstand. Det er et fælles trosystem. Og trosystemer kollapser, når virkeligheden modsiger dem for ofte. Og nu bliver det ubehageligt. Det her er ikke kun en historie om fejlede stater eller ekstreme tilfælde. Det handler om, hvordan moderne penge virker alle steder. I dag skabes penge digitalt, med tastetryk, lån, gæld oven på gæld. Systemet er ikke ondt, det er effektivt, men det har et krav: tillid. Så længe folk tror på, at fremtidig vækst vil dække nutidens gæld, holder systemet. Når den tro svækkes, begynder matematikken at stille ubehagelige spørgsmål. Spørgsmål som: hvad sker der, hvis væksten bremser, men gælden ikke gør? Hvad sker der, hvis tilliden forsvinder hurtigere, end politikken kan reagere? Hvad sker der, hvis folk indser, at penge mister værdi, ikke fordi en krise, men på grund af design? Den erkendelse udløser ikke oprør.
Den udløser stille flugt. Folk går ikke oprør. De sikrer sig. De flytter penge. De ændrer adfærd. De holder op med at spille spillet på samme måde. Og udefra ser det kronligt ud. Indtil det ikke gør. Der er en mærkelig ironi her. Jo mere myndigheder insisterer på, at alt er under kontrol, jo flere begynder at spekulere over, hvorfor beroligelse overhovedet er nødvendig. Tillid kræver ikke pressekonferencer. Når penge er troværdige, taler ingen om dem. De bruger dem bare. Det øjeblik penge bliver et dagligt samtaleemne, er noget allerede skiftet. Historien viser dette pønster igen og igen. Den tidlige fase føles håndterbar, endda kedelig. Den sene fase føles absurd. Priser ændrer mellem morgenmad og aftensmad. Arbejdere kræver at blive betalt 2 gange om dagen. Folk bruger kontanter som kladepapir. Ikke fordi de er dumme, men fordi rationel adfærd ændrer sig, når reglerne ændrer sig. Og her er den del, de fleste overser. At miste tilliden til penge betyder ikke, at folk holder op med at værdisætte ting. De værdisætter reelle ting mere. Færdigheder, jord, energi, mad, netværk. Alt, der eksisterer uden for det abstrakte løfte om valuta. Penge bliver det svageste led. Så systemet forsøger at genoprette tilliden. Renteøgninger, kontroller, nye sedler, nye slogans. Samtidig virker det. Ofte udskyder det bare opgøret. For tillid kan ikke genoprettes med tvang. Den genoprettes med konsistens over tid. Og tid er det eneste kollapsende systemer ikke har. Nu zoom ud. Det her er ikke en historie om fejlede stater. Det handler om at forstå skrøbelighed. Et system kan se stabilt ud, lige indtil det øjeblik, hvor troen ændrer sig. Ingen alarmer, ingen nedtælling, bare en gradvis skift i, hvordan mennesker opfører sig. Når tilliden er høj, er penge kedelige. Når tilliden svækker, bliver penge interessante. Farligt interessante. Og her er det skjulte spørgsmål under det alle. Hvis penge er et fælles trosystem, og troen er ved at ændre sig, hvad er det så egentlig, vi stoler på nu?